Hej, mit navn er Pelle Lindsten og personlig træner og personlig løbecoach. Jeg håber, du har det godt, og jeg håber, at du er videre at være lidt aktiv her i påsken. Jeg bliver rigtig tit inspireret af Ole Hagensen, vores sundhedsfreak. Han gør det simpelthen rigtig godt, og det, der er fedt ved ham, det er det her med, hvordan prioriterer du tiden optimalt, når du er på hotelophold. Og det er simpelthen så simpelt at gøre det sådan, at du står i kvarter tidligt op om morgenen. Så laver du forskellige øvelser. Det kan være 5 forskellige kropsøvelser, som du laver af 4 runder, og det tager cirka et kvarter. Når du har lavet dem, så er det ligesom en wake up to the morning. Så det er bare med at give en gas ud og tænke over, hvordan kan du prioritere din tid optimalt om morgenen og få lidt træning, når du er ude og på ferie. Når du er på ferie og på hotelophold. Så det var faktisk bare det. En lille kort påskehilsen til alle sammen derude. Giv den gas. Nu er jeg tur at løbe min lille morgentur, så jeg kan få fornyet energi i krop og sjæl. Vi ses derude. Hej!